Begravelsesguiden er Danmarks førende portal for begravelser. Vi hjælper pårørende med at håndtere hele begravelsesprocessen. Og det gør vi ved, at pårørende ringer til os, og vores rådgiver besvarer så telefonen og lagrer alt deres data i vores systemer. Men hvordan skal man så gemme al den her data? Altså, en af måderne, man kan gøre det på, er jo at vælge at benytte et CRM-system. Og vi har valgt at benytte FutureLabs CRM. Og det har vi gjort frem for alt på grund af, at det er nemt at gå til. Hele brugerfladen er ekstremt nem at håndtere, og det er ekstremt hurtigt at komme i gang med det. FutureLabs rådgivere sidder klar hele tiden og kan hjælpe dig med det samme. Og nogle af de ting, som har været særligt relevante for os, det er, at vores mailkorrespondancer med kunderne har været nemme at håndtere, fordi at dataen kommer af mange omgange fra vores forbrugere. Jamen, så sker der det, at vi skal hver især kunne gå til mailsene og følge dem i en lang tråd, så vi ikke mister overblikket af, hvor i det her flow i begravelsesprocessen forbrugeren egentlig er. Og derudover så er det rigtig vigtigt, at vi kan dele data medarbejdere imellem. Det er ikke sikkert, at den første rådgiver også er forbrugerens eller pårørendes sidste rådgiver. Så for ikke at glemme alt den her data, jamen så er det altså hamrende vigtigt, at vi har alting samlet på et sted. Fordi at begravelsesprocessen er jo et af de vigtigste tidspunkter, og der må intet gå galt. Så vi kan altså anbefale FutureLabs CRM, især fordi, at de tilbyder også rapporteringssystemer, der gør, at vi kan, vi kan optimere vores forretning. Og det kan vi på den måde, at vi kan se salgsstatistikker, kan vi kalde det her. Ikke? Altså vi kan håndtere, hvor meget effektiv tid er der benyttet på at håndtere og hjælpe det enkelte dødsfald, den enkelte pårørende. Og vi kan også lave rapporter over, hvor mange penge den enkelte pårørende har brugt, så vi kan vejlede bedre i næste gang, der kommer en pårørende. Så alt i alt kan jeg ikke andet end bare anbefale FutureLabs CRM, et system, jeg vil sige, er langt lettere at komme i gang med end mange andre systemer, og som også er bedst til prisen.